Mine damer og herrer, tag godt imod hende. Birthe Kjær! Det er ikke alle sammen, der skår for lov til at prøve Birthe, modtager af en Møllepris. Hvordan er det? Jamen, jeg synes, det er jo fantastisk. Den har for det første navn efter en mand, jeg respekterer dybt her i branchen, som gør så rigtig meget for popmusik. Og så er det at blive valgt til at modtage prisen her fra Grand Prix-entusiasterne. Og det er jo nøjagtigt 25 år, for jeg vandt i sin tid, og det er jo fantastisk, at man bliver husket så længe efter, ikke? Nu kom jeg lige til at tænke på, Mille, da du gav mig den her, at den aften, der havde de faktisk glemt at få lavet et, diplom til mig. Så det fik jeg 2 år efter. Så ja, jeg har faktisk besluttet, at vi skal lave en fællessang i dag. Hvordan har du det med, at der er så mange, der netop husker dig for den her sang, og du skal synge den igen og igen? Ved du hvad, den sang synger jeg rigtig gerne igen og igen, fordi for det første er det en kvalitetssang, som man ikke sådan lige bliver træt af, og for det andet så har den jo så mange skønne minder for mig, så ja, den sang bliver jeg aldrig træt af at synge. Sammen med Mille og Kjær. Og hold nu kæft, altså. Jeg har været med i Melodi Grand Prix 3 gange. Jeg tror, til sammen har de måske været med 80 gange. Og hvis vi så tager Kjeld Haik med, ikke? Så er det nok ikke den julefrokost, man skal sidde og blære sig til. Because 2001, we are in love. 2001, no stars above. 2001, I love you, my girl. First of all, I'm very happy to be here, and I really hope you enjoy what we have for you tonight. And I'm gonna start with the very start of me with you, and that's the one that I love, the song I went with in '98 to Eurovision.
Thank you.